Mm. Så har du fået hastighed. Kamera. Den er god. Mm. Hvor gør du det? Nå, er det langt lys? Ja, det var så ikke se, at nogen hvis der kom op på hovedvejen. Og det gør jeg også. Jeg kan aldrig med langt lys gennem by. Men er det egentlig ulovligt? Ja, det tror jeg faktisk. Hvad gør der penge med? Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke sætter noget mere gadebelysning herude. På landet. Ja, nå, men bare lige på den her strækning. Og han er langt ude. Ja. Ja, det var rovfugle og fløjte. Ja. Altså, der er mange rovdyr her på det sidste. Både, De både fugle og... Du ved, jeg tror, det er bare her i sidste uge, så jeg 4 dårdyr på video eller sådan noget. Ja. Så man skal ikke bare lægge hammer eller noget. Nej, det er spændende. Du kan kigge ud i siderne, så nogle gange kigger de jo mod lyset, så kan man se deres øjne. Ja, ja. Og det, jeg holder hastigheden. Mm. Nogen kører 80, ikke? Hvad? Man må køre 4 selv. Må det? Hvis det ikke står andet, så må du. Ja.
gange synes jeg, det er distraherende af helvede. Så. Ja. Også når det ligger og kører hver mål, ikke? Jo, men han ligger kun bag dig, fordi han gider ikke at køre et rådyr ned. Nej. Eller stoppet for den sags skyld. Nej, det er godt nok tæt, synes jeg. Hvis jeg klarer at sprøjte bremsen endnu, vil han umuligt kunne nå at stoppe. Nu må han ikke overhælde, der var noget, der fuldt optrukket. Ja. Nu må han. Ja, det er dumt, når der kommer den der lige hernede, ikke? Ja, byskilt. Det er altså bumpet. Så. Ja. Okay, for det kan jeg gøre selv. Hvor er irriterende. Er det? Jo. Specielt hvis han kører med lang lys. Men bare det der, det kører så tæt, altså op ad bakken. Ja. Du skal ind der, hvor han skal ud. Ja. Kører han lige ud om den anden. Men hvis han ellers ud til en dag, så bliver han gav samme vej som han. Man skal ikke undre, om han kommer der i stedet for. Det var det godt. Men hvis det har været politiet, og de godt kunne finde på at lave det der træk. Jamen det må de ikke. De må ikke ligge og jagte dig på den måde. Men det har de ikke. Altså hvis de vil stoppe dig, så skal de stoppe dig. Det har de gjort med mig og Nikolaj agerer den gang. Så. Jamen det må de ikke. De må ikke køre hits. Næh, men hvad kan man gøre ved det, hvis de gør? Altså, du kan se. En hare. Ja, en hare. Men hvad kan man gøre ved det, hvis de... Altså, fordi... Ja, hvis de er 3 i bilen, så er det så kan de ikke gøre noget, men hvis du er alene, Ja, nu og var de er 2, så... vi var 3, og de Ja, var så 2. kan de ikke gøre en skid. Ikke andet, I kan altså fortælle, at I føler for fuldt. Altså, så skal de stoppe jer med det samme, hvis de mener, der er et eller andet galt. Ja, og det, ja, de fulgte os faktisk næsten hele vejen ud på højhusene, ikke? Ja. Hele vejen ned til, du ved, Emil Pibers vej, lige inden man drejer ind til far. Ja. Ej, ikke køre ind i indkørslen. Jeg ved godt, du er ikke lige så god til bakseroren. Nej. Så, frigiver. Jeg skal nok lade det lange lys stå. Ja. Er den frigiver? Yes.